Hej og velkommen til anmeldelser af YouTuber. Det som der er med det, det er, at der er faktisk ikke flere YouTuber. Der er to lige nu, og så er det slut. Så kommer der ikke anmeldelser af YouTuber mere, indtil der er flere, som der deltager. Så det er jeg virkelig, virkelig ked af. Anmeldelser af YouTuber betyder rigtig, rigtig meget for mig. Jeg kan også godt se, at folk godt kan lide det og sådan noget. Men det nytter jo ikke noget, hvis der ikke er nogen, som der er deltaget. Og som sagt, så kan alle deltage. Hvis jeg har en kammerat eller noget, jamen, så kan jeg også skrive dem op, og så kan jeg gå ind og kigge på dem. Men lige nu er der 0. Så jeg synes bare, at vi skal gå i gang, og som sagt, så er det bare min mening om de her YouTubere. Det betyder ikke, at det er rigtigt eller forkert, det er bare min mening om dem. Så ja, jeg synes bare, at vi skal gå i gang. Godt, og den første YouTuber, som vi skal kigge på, er en, som hedder Svante Brix. Og det er faktisk en, som jeg har lavet for lang til siden. Tror jeg nok, hvis jeg ikke tager helt fra, men jeg kender i hvert fald godt din kanal, hvor du lavede nogle mærkelige videoer, kan jeg huske, hvor du brugte 10 minutter på at pakke en eller anden ud. Det var en lort video. Undskyld, det var det. Du er kommet rigtig, rigtig langt. Kun positive ting herfra. Du lavede en video sammen med Lord Mike. Try not to laugh challenge. Genial. Den var rigtig, rigtig sjov. Så noget det eneste, som jeg måske kunne bruge med den, det var, at du havde lagt noget musik ind. Jeg har to numre, som jeg altid bruger til mine videoer, som der ville have været genial til den her. Jeg synes, den var rigtig, rigtig god. Man får en god grin, og I er rigtig, rigtig gode sammen. Lyden er god, altså alt i alt rigtig, rigtig god, og jeg kan godt lide den formnade, som du har brugt. 10 point for det. Og så lavet en video, som der hedder De Danske YouTuber Tag Alle Danske YouTubere. Som jeg også synes, der var rigtig, rigtig godt, det, hvor du snakker, det er shoutout, hvor du snakker om en hel masse YouTuber, som du fortjener, at det folk skal kigge på. Rigtig, rigtig god. Du snakker rigtig, rigtig godt i din video. Og jamen, jeg synes bare, at du er blevet rigtig, rigtig dygtig her nu. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det eneste, som der er, det er, at du måske ikke er så aktiv på YouTube, det er det eneste negative, men jeg synes, du gør det rigtig, rigtig godt. Arbejde med det. Så alt i alt, du skal bare fortsætte med det. Måske være en lille smule mere aktiv. Og du er også med i en gruppe, som jeg også er sammen med, som der hedder Galaxy, som jeg synes, I skulle tjekke ud. Der er en link ned i beskrivelsen, som I kan klikke på, så kan I få alle informationer derfra. Så ja, Galaxy hedder det .dk. Så jeg synes bare, vi skal gå over til den næste YouTuber, men før vi gør det, så skal I lige se nogle klip fra hans, hvad han går rundt og laver. Hey B-mennesker, mit navn er Svante, jeg er nørd, og velkommen til. Jeg blev nomineret af Lord Mike og Tankeskud til at lave henholdsvis De Danske YouTubers Tag og hashtag Alle Danske YouTubere. Lad os starte med det projekt, som Tankeskud han har tagget mig i. Det hedder hashtag Alle Danske YouTubere er faktisk Tankeskuds egen idé. Projektet går ud på, at man skal liste alle de danske YouTubere op, man kender. Jeg har modificeret det lidt og har valgt at liste alle de danske YouTubere, jeg subscriber til, op. Den liste, den kan I finde nede i beskrivelsen. Den anden ting, jeg blev tagget til, det er Lord Mike, og det er De Danske YouTubers Tag. Det er 15 spørgsmål, der drejer sig om dansk YouTube. Og den sidste YouTuber er, og det forstår jeg overhovedet ikke, hvorfor du overhovedet har tilmeldt dig til anmeldelse af YouTuber, fordi da du tilmeldte dig, så er det ikke for 2 måneder siden. Jeg synes, du laver gameplay-videoer, så du lavede en musiknummer. Det virker bare, som om det er en YouTube-kanal, som der bare, jamen, du lægger bare nogle ting op, når du har lyst til det. Og det er også fint nok, men du virker bare, som om du er sådan lidt ligeglad, om det er godt eller skidt. Jeg synes ikke, dine videoer er gode. Du har lavet en, hvor du synger en eller anden sang. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Men du prøver at synge den her sang, og det lyder af helvede til. Og det ved du også godt. Og så lavede en Battleground. Den så meget interessant ud. Så kiggede jeg ind, og så peanuts.
Jeg forstod den ikke, må jeg så sige, på nogen som helst måde. Jeg ved ikke, om det var, fordi din kammerat sagde det fra starten af, og du bare gentager den hele tiden, og du skrev så også i din beskrivelse, jeg kedede mig. Og alt sammen er for 2 måneder siden. Altså, jeg kan ikke sige, hvad du skal gøre. Vær mere aktiv, for jeg overhovedet kan sige, hvad du skal gøre bedre. Du virker bare som om, jamen, du er bare her for... Andet kan jeg ikke sige. Så I kan se en klip fra ham her. Det er meget, meget kort. Så det var anmeldelse af YouTuber. Den var sindssygt kort. Anmeldelse af YouTuber betyder rigtig, rigtig meget for mig. Som sagt, som jeg sagde før. Jeg vil gerne lave meget mere af det. Jeg vil også gerne lave anmeldelse af Minecraft og sådan noget. Men der er bare så mange, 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 mange ting. Gameplay og sådan noget, som jeg også laver og sådan noget, så jeg får ikke tid til det. Og almindelig til YouTuber, der bare ikke, det er bare ikke noget, som folk gider at deltage i. Og det er jeg selvfølgelig ked af det over. Der er rigtig, rigtig mange dygtige YouTuber derude, men de deltager ikke. Hver gang jeg skriver til folk, om de gerne vil deltage, så kommer de altid med, jamen, der står almindelig af danske YouTuber. Og det er ikke fordi, det skal være danske, det må være engelske, det må være svenske, det må være hvad som helst. Det skal bare være nogle YouTuber, hvor jeg kan se, jamen det her, det er ikke en parodi eller en joke med, som sagt, som jeg siger før, jamen I kan tage jeres kammerat og se, jamen tjek den her YouTube ud, jamen så vil jeg lige kigge på det, så må jeg se, jamen er det her noget, som jeg gider tage med. Hvis det er en YouTuber med 3 milliarder subscribe, så gør jeg det jo selvfølgelig ikke. Men som sagt, jamen alle kan deltage. Musik, spil, vlogs og sådan noget, så tager jeg dem med. Og jeg kommer selvfølgelig op med mit synspunkt, og jeg er selvfølgelig ked af det over, at der ikke er flere sådan at deltage. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I så med på denne sag. Husk at like og subscribe, det vil hjælpe mig utroligt meget. Så ja, vi ses til næste gang.